Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi lave lige lidt indfarvning af blonder og så videre. Og i dagens handling har jeg sommertag plastikhandsker på, eller gummihandsker, eller hvad det hedder. Og jeg skal lige starte. Jeg er i gang med at lave en julejournal, så jeg tænker lidt, at vi laver det her i noget rødt. Måske også noget grønt noget. Så lad os lige prøve at tage lidt ekstra frem. Bare lige for en sikkerheds skyld. Man ved aldrig. Om ikke andet, så kan man jo altid gemme det til et andet projekt. Det er det, jeg synes, der er meget smart med sådan noget her. Og så skal vi også lige have noget af det her. Jo. Det har jeg ikke taget frem. Så hvis vi lige tager en del der. Og jeg klipper lige også noget af herovre. Noget seambinding, der havde vi også der. Vi skal have lidt af den der blonde der. Og så tager vi der. Det er ikke fordi, vi skal bruge så meget af det grønne, jo, men man ved aldrig, hvad vi lige finder på at lave. Og så er det bare den der. Der har vi også en her, en lille. Så tror jeg, det var det. Godt. Det første, vi gør. Det er ikke saksen væk. Det er lige rykket det her væk. Jeg har det røde her. Det er det, vi farvede noget papir med. Og så gør vi sådan her. Og den grønne mand, der vil lige med. Vi tager først lige den røde. Sådan her. Det burde have været på min glasplade, men den har jeg fra. Den har jeg bare ikke taget frem. Det går nok meget lyserødagtigt i det. Vi ser her, om vi ikke godt kan få det lidt mere rødt. Nu vil jeg lade det hele ned her. 2 sekunder. Det var bare alle mine stencils, jeg havde siddet og leget med her. Sådan der. Det bliver sådan her. Hvis vi nu skiller det ad. Det ser altså meget lyserødt ud. Jeg skal altså se, om jeg ikke godt kan finde en, der er lidt mere rød end det der. Jeg skal lige se herovre. Candle Able. Lad os lige prøve det. Vi tager det på oveni her. Sådan der, vi tager lige og gør det godt. Så håber jeg, det er lidt mere mørkerødt end det, vi har brugt. Det var det sommer. Super. Super, super. Nu begynder det at se rigtig rødt ud jo. Bare se her. Det er rigtig godt, det her. Sådan der. Så lægger vi lige den op i hjørnet her. Sådan der. Sådan der, og så tager vi den her. Sådan. Lidt mere vand på her. Sådan der. Vi tager den næste lidt.
sådan der. Og så sprøjter vi lige vand på det hele her. Vi sprøjter lige lidt mere på her. Sådan der. Så tror jeg, jeg har fået indfarvet det hele her. Sådan der. Næste, vi kan godt tage to på en gang her. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan der. Sådan der. Og så sprøjter vi lidt her. Jeg prøver lige at gøre det ind i hånden også. Sådan der. Vi kan se. Ja. Sådan der. Den her. Det var bare som en kugle. Sådan der. Og så blander vi det hele sammen her. Ikke noget vand ud overhovedet. Super. Så skulle jeg have en lille pose her. Sådan der. Og så putter vi alt sammen ned i. Sådan der. Og så sætter vi det i radiatoren. Så skal vi lige have gjort det her rent her. Men først prøver jeg at se, om jeg kan lige indfarve lidt papir måske. Lad os lige prøve det. Og det er en duller. Lad os lige prøve at se, om det vil være pænt. Så er bare ganske almindelig karton. Ikke noget specielt ved det overhovedet. Ja. Sådan der. Vi prøver lige, så vi kan suge det sidste op her. Og så kan man jo altid bruge dem til tags eller et eller andet andet. Jeg tørrer den lige. Der sad lige noget for. Sådan der.
Så har vi lige den her væk her. Jeg kan lige spørge, at det ikke smitter af på noget her. Sådan der. Og så tror jeg lige, at prøv lige at fjerne noget af de her farver. Der. Vi tager lige en vådserviet. Vi skal have den her i her. Sådan der. Det må godt være lidt ren, når man tager fat på tingene her. Og så får jeg tørt noget af det her af, hvis jeg kan. Den har fået lidt mange knups, den her måtte her. Men det var jo for at bruge den jo. Sommer ikke jeg får med ud af den der. Nå, vi prøver den grønne her så. Sådan der. Så tager vi den her først. Sådan der. Det kan vi lige sammen her. Og den her, den er ganske fin. Hele vejen. Yes. Det farver altså rigtig godt. Og den hedder La Glover. Den anden hedder... Candent Apple, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Det er sådan her. Og så den her, den grønne. Sådan der, så tager vi lige vores... hedder det? Brystelader. Hedder det jo, Pia. Jeg tror, jeg har fået det hele nu her. Yes, så putter vi bare det her der. Sådan der. Meget tilbage. Sådan der. Og så tænker jeg, at de der papirer, der jeg lige har lavet nu her, eller det papir, det putter også lidt grønt på. Og så tror jeg, at jeg laver nogle tags eller et eller andet med det. Jeg er ikke helt sikker endnu. Vi må lige kigge på det. Sådan der. Yes, der var det hele. Godt. Jeg nu lader det lige sammen. Sådan der. Så er det bare det her. Undskyld. Jeg begyndte lige at gynge ud over det hele her. Sådan der. Vi tager det hele samlet her. Blander det godt sammen. Og min pose var der.
og så kan vi det bare hernede i. Så vi skal lige have åbnet det andet. Så vi kan lige gøre sådan her. Og så netoren her. Sådan der. Sådan. Så skal vi lige hov. Gør lige sådan der. Nu må vi lige se, hvordan det ser ud her, når vi tager papiret. Hov. Dårligt. Sådan der. Hov. Så. Jeg tror, jeg synes bedre om den her side end den der. Det ved jeg ikke. Lad os prøve at tørre det. Så prøver vi at se, hvordan det ser ud. Ja, ikke dårligt. Ej, den her side kan jeg i hvert fald ikke lide. Den er for mørk i hvert fald. Så der tror jeg bare, at vi klipper noget papir af og lægger bagpå her. Sådan der. Så kan vi lige bare lige tørre her. Så kan vi lige gøre sådan her. Vi tager en hvid Posca. Hvid Posca. Vi kan få lidt ud her. Jeg tror så, at den er ved at være færdig, den her. Der kan vi ikke få mere ud af. Jeg fylder lige en anden her. Jeg gør bare noget andet. Jeg tager en pensel her. Sådan der. Og så tager jeg lige det her. Sådan der. Fjels, hold op med det der. Og så tager vi bare lige her og sprøjter lidt med vand hernede i. Sådan der.
tager vi penslen her. Så. Så vi det her af. Sådan her. Sådan der. Så tørrer vi lige. Jeg tager lige de her handsker af nu her. Det var rart. Jeg har også lige haft dem på 21 minutter. Sådan. Tror jeg, når det er, man gør det her, så skal man nok gøre det med noget akrylmaling. Måske hvid akryl. Det sætter sig mere som... hvide pletter. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan se så mange hvide pletter her. Nå, skidt pyt med det. Det blev pænt nok alligevel. Sådan der. Så fik vi lavet nogle forskellige farver her. Grøn og rød. Og så den her her. Det må siges at være nok for i dag. Kan du nu have en rigtig dejlig dag? Og husk, pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Eller også pas på hinanden. Det er også en god ting. Vi ses derude. Hej hej.